prøv lige at forklare lidt om, hvad en god håndbold det er. Det er en, der ikke er for blød, eller en, der ikke er for hård. En, der sådan er midt imellem. Og jeg kan godt lide personligt dem, der har sådan turkis og hvid på. Hvad kan du godt lide? Jeg kan godt lide, når de er gode at drible med, og sådan nogle gange er lidt hårde, så de kan hoppe højt, og man kan skyde langt med dem. Og ja, jeg kan godt lide, jeg er lidt ligeglad med farven, hvad det er. Sådan. Hvad sker der, hvis håndbolden den er for hård? Så kan det være, den, når man dribler, at den ryger alt for højt op i luften, og så kan man ikke styre den. Og hvis den er for blød? Så kan man slet ikke drible med den, og så kan man ikke komme nogen vegne nogle gange, og så triller den bare væk fra en. Så.